Hej og velkommen til den her introduktion til hashmaps. Et hashmap er en søgestruktur, som egentlig dybest set er et array, hvor vi søger at distribuere det data, vi skal gemme, ud over arrayet på en måde, så det bliver meget let at finde igen. Hashmaps er utrolig effektive til at søge efter ting, hvis det er, at vi bruger dem fornuftigt. Og omvendt kan de blive meget ineffektive, hvis det er, at vi ikke tænker os om. Et hashmap er altså et array. Så det vil sige, at det består af et antal indgange. Her fra 0 op til n. Og hver indgang her i arrayet kan gemme på det, som vi kalder for en record. Records har det på den måde, at de hver især besidder en unik key. Og den key, det kan være for eksempel personnummeret på en person, det kan være stelnummeret på en bil eller tilsvarende. Det, der bare gør sig gældende, det er, at hvis vi har to records, der har den samme key, jamen så vil hashmappet betragte de to records som en og samme record. Til sådan et hashmap, der er knyttet en meget vigtig funktion, nemlig det, der hedder en hashfunktion. Og den kan vi lige prøve at kigge på her. Den hedder h, og den har det på den måde, at hvis man giver hashfunktionen h en key, jamen så returnerer den et indeks. Og indeks, det er altså en indgang op i arrayet. Hashfunktionen har to egenskaber. Der må ikke være noget randomness i hashfunktionen. Og det betyder, at hvis vi giver hashfunktionen den samme key 2 gange i træk, eller 2 gange efter hinanden, jamen så skal hashfunktionen altid returnere det samme indeks. En anden ting er, at det er en egenskab, og en anden egenskab er, at det indeks, som hashfunktionen returnerer, det skal altid ligge mellem 0 og så størrelsen på mappet, altså fra 0 til n eksklusiv. Hvis ellers hashfunktionen gør det, jamen så er den en valid hashfunktion. Og hvordan bruger man så sådan en hashfunktion? Jo, ideen er, at hvis vi kommer med en record, der har en key, for eksempel, lad os sige key her, det er limit 2, jamen så kan vi putte det ind i vores hashfunktion. Nu prøver jeg lige at tegne sådan en her. Og outputtet fra det er så et indeks, det kunne være, at det var 4. Og betydningen af det er så, at så det var indeks her. Betydningen af det så, at på plads nummer 4 oppe i vores array 0, 1, 2, 3, 4, ja, der skal så stå 2. Kommer vi med en anden key, det kunne være, at vi sagde key limit 6 og putter ind her, jamen så kan det være, at vi får et 5 ud. Det vil sige, at vores indeks er 5, så det vil sige, på plads nummer 0, 1, 2, 3, 4, 5 her, der skal der stå 6. Så det er altså ganske kort, hvordan et hashmap ser ud, og hvad det er, hashfunktionen den er, og hvad det er, den gør.